Jeg har en sød datter, som er kommet med sådan en lille satan til mig. Det er første gang, jeg kommer til at smage den her. Det er simpelthen en Trinidad Scorpion Moruga Band, og det er den stærkeste chili, jeg nogensinde har haft fingrene i. Den skal vi prøve at smage. Og jeg er en smule nervøs for det, fordi jeg har ikke rigtig været op i den her styrke før, så det må vi se, hvordan det kommer til at gå. Og nu tager jeg lige nogle kerner ud, fordi jeg skal helt sikkert dyrke den her til næste år. Så det er altså ikke for at gøre den mindre stærk. Det tror jeg ikke rigtig kan lade sig gøre, men jeg skal altså dyrke den. Og hold op, den dufter. Nu er der en masse andre her også. Jeg tænker, er der andre, der vil dufte? Vil du prøve at dufte? Jeg vil dufte den herovre. Den dufter godt. Vi prøver at dufte lige her. Den er Den helt fantastisk frugtede dufter. Også kameramanden. Jeg vil lige sige, det er min kære nabo og ven Carsten Sand, der sidder og filmer det her. Han vil gerne se mig dø langsomt eller dø hurtigt. Jeg ved ikke, hvor hurtigt den her kommer, om det er som et dansk IC4, der har koblingsproblemer, eller om det er Deutsche Bahn. Så jeg har også valgt at droppe udklædningen i dag, fordi jeg synes, det her er forholdsvis angstprovokerende. Meget smag, meget frugtsmag. Og det er nu Deutsche Bahn, den der vendt på sig, men til gengæld så er jeg sikker på, at den kommer lige om lidt. Meget smag. Der er rigtig meget smag i den. Det er en meget spændende chili, og ja, jeg er meget glad for, at jeg tog kerner ud, fordi den skal helt sikkert dyrkes til næste år. Ja. Nu begynder jeg også at forstå den kære Chili Claus, som rykker rundt og arrangerer på alt muligt og har problemer med, hvad fanden skal man lige gøre med sine hænder. Det er den virkelig lede chili, den kan jeg godt mærke, den bygger den bygger op nu. Det bliver en spændende nat. Hold kæft, den er stærk. Hold da op. Den varmer virkelig godt op. Helt ned. Ned i halsen, ned bagerst her. Okay. Helena, tak fordi jeg fik mulighed for at smage den her i år. Det havde jeg ikke regnet med. Det var sindssygt, den varmer. Hold da op. Ja, tak. Men jeg kan stadig smage den. Frugten er der stadigvæk. Okay, den er stærk. Så det næste efter det her, det er en Carolina Reaper eller en Douglas. Det tror jeg ikke. Det er jeg ikke sikker på. Wow. Smagsmæssigt. Prøv den for guds skyld. Prøv den. Styrkemæssigt. For guds skyld. Lad være med at prøve den. Toiletmæssigt. Det finder jeg ud af, men det kommer til at gøre ondt. Jeg tror godt, vi kan slukke. Tak for det.